prøve at gøre noget ved det. Men Glistrup, ved du hvad? Jeg ved, at Fremskridtspartiet igennem mange år, igennem deres medlemsblade, har gjort læserne opmærksom på fænomenet, der hedder tvind. Fremskridtspartiet har også tit gjort politikere i Folketinget opmærksomme på tvind. Ja. Men det har jo hverken haft politikernes eller mediernes bevågenhed. Nej. Men i en fjernsynsudsendelse kunne folk for nogle måneder siden både se og høre den sandhed, som Fremskridtspartiet altid har prædiket om. Ja. Hvordan følte du dig entaget dengang, at du så fjernsynsudsendelsen, hvis du så den? Jamen altså, det er jo på næsten alle områder, at det som vi har råbt og skreget op om for 10, 12, 15 år siden, og vedvarende gør den dag i dag, det kommer så sagte, så kommer der forårsstemninger ind, og så finder pludselig den ene og så den anden frem til de vise sten, men det er bare så kreperligt, at der skal gå så lang tid fra, at man gør opmærksom på, hvad der er galt i Danmark, før at det kommer til at gå op for folk, fordi fjernsynet jo i al sin fornemhed og masser af aviserne også ikke i tide vil bringe videre frem det, der virkelig er grund til at gøre en indsats imod eller for her i Danmark.